med, ikke altså? Ja, det er fedt. Ja, altså. Det er okay, ikke altså? Det er det til at leve med, ikke? Det vil du godt have lidt mere i de 30 år. Ja, ja, det er jo så spørgsmålet, hvor meget man har lyst til at betale. Altså. Nå, men jeg ved ikke, at det er rigtig godt. Ja, men jeg skal selv have. Jamen, lad os nu sige, at jeg var 3-4 år. Jeg begynder du bare at prioritere og indbetale det. Jo, jo. Altså, jeg skal selv låne 500.000 her, når det bliver lovligt gjort. Så laver jeg huset fuldstændig i stand, altså. Og jeg tænker, at jeg tænker om at låne. Jeg vil til nærmere muligheder. Ja, det har jeg fået sat i. Jamen, det er så også, okay, ikke huske, hvad det er. Ja, Morten? Eller Peter? Han er ikke Morten, han er ikke Peter. Okay. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Nej, jeg ved bare, han var tosset. Jamen, så kender jeg ham ikke. Jeg kender kun Peter og Morten, der var tosset. Ja, Peter var okay, men han var bare lidt, han gik lidt amok en gang imellem. Svenske Peter. Nå, jeg tænker Peter, ja. Morten, han var rimelig skør i hovedet. Ja, Morten, hvem er det? Det var ham der boede sammen med Maria. Ham, der havde det der, han lavede det sekskantede hus lidt længere nede. Nå, ja, Morten, ja. Men jo, han var... Jamen, det var nerver. Ja, Det var efter, nej, nerver. Det var svenske Peter, ikke svenske Peter var tosset. Ja. Han var generelt tosset, ja. Ja,